Alright, chat. Hvis I ikke vidste det, så i dag så uploader jeg cykelfører med lidt forskellige nye videoer. Der er allerede nogle videoer her, det er også Resistum, bare det sidste. Lad os lige starte med dem her, inden vi ser Resistum nye videoer. Motorvejshastighed i en byzone, altså det er jo fuldstændig tåbigt det her. Jeg kan slet ikke forstå det. What? Det er fuldstændig sindssygt for andre kørsel. Jeg elsker, at de bare ser de der politiklips ind og indholder deres egen video. Jeg tror, at de skider højt og heldigt på politiet, de her mennesker. Jeg tror, det er mig. Åh, shit, en wheelie med 200, mand. Man har altså nogle balls, når man tør at tage en wheelie med 200. Gennemsnitshastigheden bliver 205 km i timen. Det er en vanvittig høj hastighed på en motorvej. Uanset hvad for en statistik man kigger på, når man ser på hastighedsovertrædelser, så er unge mænd overrepræsenteret. Og det, den myte, der er omkring, at unge mænd har benzin i blodet, den må vi konstatere, at den har altså hold i virkeligheden. Okay, hvad er det ellers? Men er det den video, de har uploadet på Resist i dag, eller hvad? Nej, det er det ikke. Ja, de skal efter mig. Du kender mig ikke. Du kender mig ikke. Hvad? Nej, okay. Der er skjerte, sgu. Klippet her, og hvordan min kollega, han aktiverer udrykningssignalerne bagved, og det er det er troligt at sætte det der ind, mand. Reagerer motorcyklisten jo ikke på. Se, hvor meget benzin er tilbage et eller andet sted. Hvor fanden står det med benzin henne? I det her tilfælde, der er der formentlig tale om en sportsmaskine, der ja, okay, kan altså rigtig hurtigt. Og det er måske en lidt ulige kamp.
langt væk hurtigt, mand. Design, der er værd at beundre. Med Renault Clio får du sikkerhed i topklasse, nødbremsesystem, aircondition, fartpilot og meget mere. For under 150.000. I'm 2 minutes away. How could you forget? We've been planning this for weeks. What up, baby? Yes! Tess is here, by the way. Wait, what did you guys bring me? I'll just show you when we get there. Okay, it's fine. I'll wear it now. Ready? Yeah, I'm making an entrance. Naked lady in the bushes! Let them watch! You know there's a difference between lashing and streaking? I wasn't planning on flashing in the park today, but I'm here for it. Yeah, that's why we love you. All right, Glam Squad, let's go. That was fun. Glad it was you, not me. I'm commando right now. Han nyder bare politieskorten efter ham. Like, han gider ikke engang køre væk fra dem. En Tesla, mand. Skud til Tesla. Teslaen kan måske følge. Hvis det var en hurtig Tesla, ikke? Og hvis det var, hvad fanden hedder de gamle Tesla Model S? Det er P90 eller P100D eller et eller andet. Så kan man faktisk godt følge med. P100D, ja. Der ser vi tydeligt forskellen på en motorcykel og en bil i selve accelerationen. Motorcyklen, den stryger afsted som en pil, og bilen er så lidt efter. Blød, og vi kan se, hvordan motorcyklen bare bliver mindre og mindre i højde. Man! Kør bare 300! Det er fandme blød, det der, mand! Han er ædret med med syre med at køre en del over 300. Ja, det gør han. Man! Så er de bare væk, politiet nu, mand. Man, nu kan man slet ikke se dem mere. Det var det. Han er sindssyg af. 3,6 km på 57 sekunder. Gennemsnitshastighed 230 km i timen. Det kræver sæbe meget erfaring for at gøre det der, guys. Fordi hvis et forkert move, han er død der. Nu ligger han bare chiller igen. Seriøst, han kører tilbage efter dem for at finde dem igen nu. Kommer de derovre? Hvad er det for en maskine, ved man det? De kører rundt i Suzuki GXR1000, tror jeg den hedder. 7 minutter senere. Det er i hvert fald en 1000 kubik, kan jeg fortælle dig om. Politiet satte deres kollega af, som nu står og venter. Nå, jeg drejede af ved motorring 3 og vendte om og alt muligt. Og de troede, jeg kørte fortsat lige ud, så de har fortsat op nordpå. Kommer der lige en Tesla, mand. Cirka 15 minutter efter, at de fortsatte nordpå, vender de tilbage for at hente deres kollega. Så bliver man lige bund, når de kører forbi. Tilbage for at hente deres kollega. Han er eddermed med syg, mand. Han skider jo bare højt af alle på politiet, jo. Fuldstændig. Men de havde tilsyneladende for en gang.
Jeg har valgt kurset i projektledelse, fordi at projekter fylder mere og mere på min arbejdsplads. Og jeg savnede ligesom nogle værktøjer og redskaber til at kunne løfte den opgave. Den største aha-oplevelse for mig har nok været projekttrikanten, som har været et meget konkret og relevant redskab, jeg har kunne tage med direkte over mit job. Så har jeg også fået indblik i, hvordan jeg kan bruge de forskellige værktøjer, alt efter hvor komplekse forløb og projekter jeg står med. I min stilling er der mange kolleger, der gerne vil have fat i mig i løbet af en arbejdsdag. Så ved at tage et online forløb, så kan jeg ligesom tilrettelægge min arbejdsdag, så der både er tid til mine kolleger, men også tid til, at jeg kan videreudvikle mig. Vores undervisere har været dygtige til at planlægge forløbet, sådan at vi kursister både har haft mulighed for at spare med hinanden, men faktisk også at lære hinanden bedre at kende, selvom vi har siddet hver for sig. If you're being haunted by a llama, or you're driving in bad weather conditions, all you need is high-performance wiper blades from Bosch. Der er flere af dem, eller hvad? Der er mange. Nu at tanke din motorcykel, før du kører. Altså, hvad så? Man ved jo aldrig, hvornår man skal bruge en fuld tank. Jeg kan godt lide, at de har lavet deres egen serie. Fanget på fartsynderens kamera. Jeg har ikke engang lagt mærke til titlen før nu. De er ultra troll, ja. Og når nu man kører på noget så småt og let som en motorcykel, hvorfor så ubelejlige sig med at tage den lange vej? Var det lige et kørekort, han havde? Jeg kan lige, han har kørekort. Så er vi vist klar til at køre en god tur. Chat, hvor længe tror I, at de bliver ved, før de bliver bustet? Hvor lang tid tror I, at det her, vi får lov til at se det her? Fordi jeg tror ikke, det kommer til at vare så lang tid. Husk på, det 6 måneder siden, er det vildt. Men siden, du ved, der er nok ikke så meget opmærksomhed på det, før jeg begynder at reagere på det, du ved. Sindssygt, det der. Kommer de reverse? 190! 200 km i timen i en vadezone? I en 70'er-zone! En 70'er-zone med 200 i timen! Der er røg i kortet, jamen han kører, de kører uden nummerplade. Jamen 200 plus, så ryger kort uanset hvad. Jeg har ikke hørt de nye regler, der er kommet, guys. Altså, jeg tror ikke, I skal se det her som idol, guys. Fordi I ødelægger jeres liv og fremtid, hvis I gør sådan noget. Det her, det jeg forstår ikke, de gør det. Fair nok, de demonstrerer. Altså, jeg vidste jo godt, politiet, at de kan fange nogen der. Det vidste jeg jo godt, de ikke kunne. Det er dumt at finde inspiration herfra. Jeg vil ikke anbefale, at de finder inspiration for de her kanaler her. Reglerne, de er jo lavet om, at hvis I ikke vidste, hvis I kører over 200 km i timen, uanset hvor det er i Danmark, så mister I både jeres bil og kørekort på samme tid nu. Hvis I overskrider fartgrænserne med over 100%, så mister I både jeres kørekort og bil også. Så det vil sige, at de kan tage jeres bil, uanset værdien på den, og uanset om I ejer den eller ej. Vanvidsbilister. I mean, jeg kan godt forstå, at politiet gerne vil af, og politikerne gerne vil af med vanvidsbilister, der slår andre folk ihjel i trafikken. Det vil jeg også gerne. Du ved, jeg synes også, at bilister, der kører hensynsløst i trafikken om dagen, hvor der er trafikanter, og andre bilister på vejen. Og du ved, hvis man sætter andres liv i fare, hvilket ham der motorcyklisten sætter mest sit eget liv i fare, vil jeg så lige hilse at sige, fordi det er en motorcykel, bilerne, man er sådan rimelig safe i en bil, ikke? Selvfølgelig, når han kører så hurtigt ind i byen, kan han også sætte fodgænger til fare, men det tror jeg ikke er en intention at gøre det. Men det eneste, jeg synes, der er sygt, det er, at de kan tage folks ejendom på den der måde. Du ved, jeg synes bare, man skulle sætte straf. Det er fair nok, de ikke kan lide vanvidsbilister, men så sætter der straffene op og bøderne op. At man skal straffes ud fra, hvor mange penge man har, det synes jeg er forkert. De manøver, vi laver, at der ikke er andre, der kan komme til skade ved det, vi laver. Så derfor så bliver vi altid sat lidt bagud, og det gør vi også her.
What? Ikke når man er Resist-kanalen, så er der også den her kanal, hvor de bare har endnu syre clips, altså. Jeg er spændt på at se, hvad politiet gør ved det her, og hvornår det kommer frem i medierne. Nej, jeg tror, at min reaktionsvideo, det skubber det frem i medierne, det her. Jeg kunne fandme være grineren. Men guys, jeg bliver nødt til at sige noget, fordi nu ved jeg, at det kommer på YouTube, ikke? Jeg er inspireret, altså jeg har sagt i den sidste video, ikke? Lad være med at blive inspireret af det her. I ryger i brummen, jeg ved ikke hvor lang tid, og I får sat et eksempel på jer, hvis I gør sådan noget her. Og I mister jeres kørekort, og I mister så meget jeres liv, hvis I gør det her. Jeg ved ikke, hvorfor de her, de gør det. Men like, jeg bliver nødt til at følge med. Jeg synes, det er spændende det her, og jeg reagerer bare på det. Men altså, det giver vel sig selv, at jeg ikke opfordrer til, at man går ud og gør noget så dumt her. Det er jo dumt det der. Men det er underholdende at se på. Det er ligesom når man ser politijagt, ikke? Når Kanal 5 de lægger det der politijagt ud, så får man jo heller ikke, fordi at de lægger en video ud, hvor de viser, hvor dumme folk er, og har nogle kommentatorer til at sige milliard gange, og det er derfor det er dumt, og derfor det er dumt. I er jo kloge nok til selv at forstå, at det er dumt det her. Jeg behøver jo ikke ligesom dem der politijagt, der sidder og sætter eksempler om, jamen så kan der ske det her, hvis man kører galt på den her måde her, så kan man miste dit øre, og så hvis du kører galt på den her måde, så kan du miste dit ben, og du kommer så langt i fængsel, så kommer en der advokaten ind og skal forklare alt muligt, og det kommer jeg ikke til. Det tænker man ser kloge nok til selv at regne ud. Så, men jeg reagerer stadig bare på det. Gør ikke noget forkert. Men altså, det er content, jeg vil ikke svine dem til, fordi jeg reagerer på deres content. Jo, de laver et eller andet content, de sætter deres liv på spil på det der. Og at de risikerer at ryge i fængsel. Så det er meget content, men altså, det er pisse dumt at gøre. Der var heldigvis ikke nogen, der kom til skade i den her situation. Og der er en video tilbage. Okay, tager mig lidt rødt lys med wheelie, okay? Med motorvejshastighed i en byzone, altså det er jo fuldstændig tåbigt det her. Jeg kan slet ikke forstå det. Shit, man! Hvor er det politiet at holde an? Der er en pansermotorcykel lidt af den. Må se, hvad der overhovedet gider at køre efter. Der er no way. Hvis det bliver motorcykel mod motorcykel, så er det content. Vi mangler stadig at se Resist-videoen. Men hvad så drengene fra Resist, de ser sikkert med på streamen, mand. Så kan I sidde og snakke til dem chat. Nu har jeg en Resist, hvis I sidder så med. Hvis I har lyst til at lave et interview med mig en dag, eller et eller andet, så er jeg klar på det.